Prøv lige at se, hvad jeg har her. Hva? Tre små drenge. Og en mor et eller andet sted. Hun er så gået lige nu. Det er jo rigtig, rigtig fint. De her drenge, de er godt og vel 5,5 uge gammel. Og det vil sige, at de skal jo hjem til deres nye familie, hvilket de har fundet her, når de er 8 uger gamle. Og nu har vi taget dem med ud. Vi er lige i aftensolen nu her. Drengene har spist. Bettina har givet dem mad. Og så prøver hun jo egentlig at gøre dem lidt renlige ved at sige, jamen prøv her, nu, vi ved jo godt, når de har spist, så skal de også prutte og tisse. Det har de så også gjort herude. Og det er simpelthen for også at give dem allerede nu det her billede af, at jamen tis og prut, hvor er det, vi gør det henne? Det er udenfor, sådan som man ikke gør det indenfor i kassen, den kasse, man har dem i, ikke? Altså den her fødekasse og alt det her. Ja, hvad så, drenge? Hvor bliver Ivi af? Hvor bliver mor af? I kan godt sige, at de er også meget menneskesøgende. Og det er de, altså kontaktsøgende. Og det er de simpelthen fordi, at det er, at Bettina gør simpelthen så sindssygt meget ud af, at de skal komme på indkald. At de skal, du ved, hun forsøger lidt på target nu, det er de for små til, ikke? Men at de kommer på indkald, at de, det her med mennesket skal være helt fantastisk og helt dejligt at være sammen med og nusse. Og hun lægger dem på ryggen, og altså, så hun vender dem til det her med rør ved poterne og lægger en støvsuger, der bare støvsuger, altså uden at den bevæger sig. Og så tager hun også støvsugeren og bevæger den, og vasker gulv og de her ting, uden at det er, at de skal jagte den, alle de her forskellige ting. Og det er jo det, alt hvad vi gør fra hunden, den er 4 uger, til den er 16 uger, altså fra 1 måned, og det er jo nu, eller fra et øjeblik siden, og til den bliver 4 måneder. Alt det, den lærer der, er gode ting og er skidte ting, det tager den med sig ind i voksenlivet. Og der har man jo som avler en forpligtelse fra den her 4 uger til den her 8 uger, man har det selvfølgelig ikke fra starten af, men fra 4 uger til 8 uger, om hvad er det for nogle valpe, vi laver? Skal de lave trækkeleg? Skal de lave pind og bold og alle de her ting? Nej tak, siger vi, fordi det tager de også med ind og ind i voksenlivet, og så starter du allerede på det skidt, ikke? Nu kan vi lige prøve at se, om Ibi gider komme. Ibi, kom skat. Lunde, lunde, lunde. Du må gerne ryge for solerne, skat. Ej, men jeg har lige født, siger hun. Ibi, kom. Så kom her, skat. Sådan, det var godt. Sådan hen til drengene, ikke? Sådan. Ja, det var godt, skat. Så skal vi se, om de synes, mælkebarn den er fin, ikke? De har spist, altså rigtig mad, så det kan godt være, der ikke. Men det er altid godt med en tår, kan man sige. Men det er vanvittigt, hvad det er, man skal huske at gøre, også som avler, i min verden. Og det er jo, når vi skal lave de her gode familiehunde, der ikke skal have fuld tryk på og gnave i alting og gøre alle de her ting, så gør vi det rigtigt på den gode måde. De får også tykke ben her lige om lidt. Lige om lidt, det er ikke i dag, sådan om inden for 3-4 dage, så får de nogle tykke ben at ligge tyk i. Nogle kødben, rigtig kødben. Så de får af, det her det er faktisk rart. Det er faktisk bedre end at bide i panelet, ikke? Og Gucci-skoene og alle de andre ting. Så gør vi faktisk også en anden lille ting, som jeg synes er sindssygt vigtigt. Det er, at når de bliver 6 uger gamle, valpene her, så er deres, alle deres sanser er udviklet. Det vil sige, næsen, den er det født med, den er der allerede fra starten af, når de er 10, 12, 14 dage, så kommer øjnene, og så kommer ørerne lige bagefter. Så de kan både lugte, se og høre nu. Og det, der sker her, når de er 6 uger gamle, det er, at de her tre familier, altså de tre, der skal have de her tre, de skal faktisk komme her, og gerne på samme tid. Men det, de ikke skal, det er, at de skal ikke være sammen med alle hundene på en gang. Nej, de får hver deres lille valp, uden Ibi. Og så får de lov at få det hver deres hjørne af haven. Det vil sige, det som hunden den binder bånd der, de bånd, den skal binde der, de er så vigtige, og du kan ikke gøre det om, og du kan kun gøre, altså du kan først gøre det, når de er 6 uger gamle, og det tæller ikke fra de 8, 10 og 12. Det er ikke der, det er. Du kan kun få det, når de er 6 uger, for det er der, at de har udviklet alle de her sanser, hvor det er, at de begynder at få det her forhold til mennesket, altså til det menneske. De har jo et vanvittigt forhold til Bettina. Og en vips der, væk med dig. Ja. Det skal vi ikke have noget af. De har et vanvittigt forhold til Bettina, når hun kalder, og hun rigtig, rigtig meget sammen med dem. Og det er jo rigtig dejligt. Men det billede, det skal vi jo have over til en ny duft. Og det skal være duften af familien, så derfor skal valpene ikke være sammen på det tidspunkt. Så bliver det simpelthen separeret med en familie i hver hjørne af haven. Og det, de ikke skal, det er, at de skal ikke rende hen til hinanden. Nulle pulle og alt det her. Det handler om bonding. Og det tager mellem 60 og 90 minutter. Ja, det tager en time til halvanden time.
så sætter det sig på nethinden på vores valp, på de her små valpe, den duft, de har af de her mennesker. Om det er mor og far, to børn, eller hvad det er, det er fuldstændig ligegyldigt. Det er bare alle, der... Så de render rundt på græsset her, og bare gør, faktisk gør det, jeg gør nu. Det skal bare kun være med én valp. Ikke? Den valp, jeg skal have. Jeg skal så ikke have nogen af de her. Men det gør vi så også. Og det synes jeg jo er vigtigt, at du som avler egentlig inviterer de her seks kunder, hvis du har seks valpe, hjem på den sjette uge og siger, det er opgaven. Det er simpelthen opgaven at få det her. Du får det aldrig tilbage. Du kan ikke lave en ommer. Du kan simpelthen ikke lave en ommer. Prøv lige at gå lidt væk og se, hvad de så gør. Ikke? Fordi det der tæppe er lige pludselig blevet en lille safety zone. Ikke? Ja, en lille playsport, som Bettina siger. Ikke? Så var der en af dem her, der lige fik øje på Bettina. Det er Viggo. Kan jeg se det? Viggo og Laban, han ligger herhen, den anden sorte. Ja. I gang med at gå Ibe hen. Sådan der. Så de bliver her egentlig bare, og det, prøv at se, det han egentlig gør nu her, det der er egentlig bare lægger sig og egentlig bare er, det tager han med sig ind i voksenlivet. Han er af de her tre hunde, ham der ligger her. Det er, hvad er det han hedder? Han hedder ja, det er Laban. Det han gør der, det tager han med sig ind i voksenlivet. Det vil sige, selvom jeg er aktiv herude, selvom de andre de render rundt og gør, så er han i stand til at gå hen og lægge sig. Prøv at høre, det gør han også, når han er voksen. Og det er jo det der med, når vi skal vælge hund. Hvad er det, vi skal vælge? Hvad er det, vi gør? Og det kan vi jo se allerede nu. Så ja, det var godt skat. Sådan der. Ja, det var godt tuk. Sådan der. Så det var bare lige for at give jer sådan en lille hyggevideo, hvor at I kan se, at de her drenge her, de skal jo også ud og igennem VIP-akademiet. Det har de jo selvfølgelig fået med, det er klart. Så de kan komme ind og få trænet hundene allerede fra dag 1. Og så skal Bettina og jeg nok gøre det, der skal gøres i de 4 uger, fra 4 uger til 8 uger. Ikke? Så det er ikke bare lige at lave valpe, skal jeg hilse at sige. Det er en stor, stor forpligtelse. Der er så meget, der skal gøres på den gode konto. Ikke? Så det er det. Så det var bare lidt, hygge nu her. Se, så er der lige sådan en, der stop. Ikke? Vi gør ikke noget, vi er der bare lige. Og siger selvfølgelig ikke noget til det. Det er klart, det er jo en del af, at de også ligesom skal sige, hey, det gider jeg ikke at være til, lige være med det. Og det sagde han fra ham tuk der, og sagde, hey, hold lige op med at være så voldsom. Ikke? Så det er det. Men en lille hyggevideo. Ja, du vil så gerne, Ivi, ikke? Så ja, der har jeg også været jordmor for, ikke? Så der har jeg også taget imod, ikke, lille skat? Ja, det er rigtigt. Sådan. Så det var bare lidt hygge.